Hvad så alle sammen, og velkommen til denne video. Denne video har jeg optaget 4 gange. Jeg magter ikke optage mere. Det er fordi, jeg har mistet Jeg har mistet visninger. Altså, jeg har mistet 200 visninger. Jeg synes, det er rimelig underligt. Fordi PewDiePie, han har for lidt tid siden har han mistet, eller for lang tid siden, har han mistet 700.000 subscribers. Eller abonnenter, eller hvad jeg vil kalde det. Det er sgu meget. Ja. Og så vil jeg også sige tak for 11 abonnenter. Jeg har lige lavet en 10 subscribers special, hvor jeg troller jer. Nu har jeg ikke ført før. Jeg regner ikke med at redigere den her video, fordi det er bare lige en hurtig snakvideo. Undskyld, den ikke er lang. Men ja. Jeg synes bare, det er rigtig underligt. Skriv noget i kommentaren. Det har jeg ikke sagt. Men skriv noget i kommentaren, hvis I ved, hvorfor at jeg har mistet de her visninger. Jeg har så mistet 200 visninger. Og jeg har lavet en video, hvor jeg siger tak for 206 visninger. Og det er hvad der så sker. Så mister jeg de 200 visninger. Ja. Så tak for sådan noget. Hej. Det var bare en lille hurtig snakkevideo, men hej. Og like, hvis I kan lide mit headset. Tak for sådan noget.